Jamen, det, jeg beundrer det. Jeg ryger ikke selv, for jeg er pissebange for det. Jeg beundrer det så meget, fordi I er jo så seje. Altså, I kan jo se en opsreklame mod rygning, hvor der er en gammel mand med kul sorte lunger, der siger, du skal ikke begynde at ryge, det er virkelig farligt. Og det eneste, I tænker bare, dem, der visker lyver. I er så seje. I er så fedt, man. Folk, der kun drikker vodka dansk vand i byen. Hvad er nu det for noget? Det er modeldrinken. Jamen, du er ikke model. Hvis du skulle lide en model, så er det mig, der skal drikke vodka. Og ikke med dansk vand i. Hvis I nogensinde befinder jer til støttekoncert for tsunami-offre, lad være med at starte en bølge. Det er upassende. Tak skal I have. Et øje på mig. Tusind tak.